Det kan føles som om verden er i kaos, fuld af støj og konstant aktivitet. Hver dag står vi over for udfordringer og usikkerheder, som trafikpropper eller et hektisk arbejdsmiljø. Det er let at føle sig overvældet af pres og ansvar. Men selv i denne travle hverdag findes der måder at finde indre ro på. Stoicismen, en ældgammel filosofi, tilbyder os stadig visdom og vejledning til at finde indre fred. Stoicismen giver os en måde at håndtere livets op- og nedtur på en mere robust og rolig måde. Stoicismen lærer os, at sand styrke ligger i at kontrollere vores tanker og følelser. Ved at forstå og anvende stoiske principper, kan vi finde ro i enhver storm. Stoikerne troede på, at vi har mere kontrol over vores tanker og reaktioner, end vi tror, og at denne evne er nøglen til lykke. Denne opdagelse er nøglen til et mere roligt og tilfredsstillende liv. Et liv fyldt med glæde og tilfredshed. Følg med os, når vi udforsker stoicismens kraft og afdækker dens dybe lære. Oplev, hvordan stoicismen kan hjælpe dig med at finde ro i en kaotisk verden og leve et mere afbalanceret og harmonisk liv. Stoicismen, denne ældgamle filosofi, rummer en tidløs visdom. Den understreger vigtigheden af dyd, fornuft og at leve i overensstemmelse med naturen. En central lære i stoicismen er, at vi ikke kan kontrollere ydre begivenheder, men det, vi kan kontrollere, er vores reaktion på disse begivenheder. Forestil dig en klippe, der står fast midt i en strømmende flod. Klippen kan ikke stoppe floden, men klippen forbliver urokkelig, standhaftig midt i udfordringerne. På samme måde opfordrer stoicismen os til at være som den klippe. Uanset hvor vanskeligt livet bliver, kan vi bevare vores indre ro og sindsro. Denne kontrol starter med at forstå vores egne tanker og følelser. Ved at lære at observere vores reaktioner uden at dømme, får vi magten til at vælge. Det er kernen i stoisk praksis, at fokusere på det, vi kan kontrollere, og det er os selv. Den beskyttelse, stoicismen tilbyder, er ikke magi. Det handler ikke om at ignorere problemer. Det handler om at opbygge indre styrke. En styrke, der gør os i stand til at møde modgang med mod og robusthed. Denne indre styrke opbygges gennem konstant øvelse og selvreflektion. Ligesom vi træner vores muskler, skal vi også træne vores sind og følelser. Så når vi står over for livets udfordringer, vil vi ikke bryde sammen. Stoikerne udviklede praktiske teknikker til at opbygge dette indre skjold. Disse øvelser hjælper os med at berolige vores sind og bevare roen. De hjælper os også med at træffe mere rationelle beslutninger. Ved at anvende disse praksiser i vores daglige liv, begynder vi at opbygge vores eget indre bolværk. Meditation er grundlaget for stoisk praksis. Det er et kraftfuldt værktøj til at berolige sindet og udvikle selvbevidsthed. Vi lever i en verden, der er oversvømmet med informationer og stimuli. Meditation giver os en måde at trække os tilbage fra støjen og finde ro. Find et roligt sted, luk øjnene og fokuser på dit åndedræt. Mens du trækker vejret ind, så føl den friske luft fylde dine lunger. Mens du ånder ud, så slip al spænding og bekymringer. Det er naturligt, at dine tanker vandrer. Læg mærke til dem uden at dømme, og vend blidt dit fokus tilbage til dit åndedræt. Gennem regelmæssig meditation beroliger vi vores sind og bliver mere bevidste om vores tanker og følelser. Vi lærer at distancere os fra vores tanker og følelser. Denne distance er afgørende for at opretholde indre ro. Meditation giver os et fristed for sindet. At føre dagbog er et kraftfuldt værktøj til selvreflektion og personlig vækst. Det er et rum til at bearbejde vores oplevelser, udforske vores tanker og formulere vores følelser mere klart. Stoikerne troede på, at selviagttagelsens kraft fører os mod et mere etisk liv. Sæt lidt tid af hver dag til at nedskrive dine tanker og følelser. Skriv frit, uden censur. Lad dine tanker flyde. Tænk over din dag, dine interaktioner med andre og dine reaktioner. Hvilke udfordringer stod du overfor? Hvordan reagerede du? Hvad lærte du af den oplevelse? Gennem dagbogsskrivning begynder vi at genkende mønstre i vores tænkning og adfærd. Vi får en bedre forståelse af vores styrker og svagheder. Denne selvbevidsthed er afgørende for personlig vækst og udvikling af indre styrke. Bevidst vejrtrækning. Tilbage til nuet. Denne enkle, men kraftfulde praksis kan ændre vores sindstilstand. Vejrtrækning er et effektivt værktøj til at regulere følelser og berolige nervesystemet. At tage sig tid til bevidst, dyb vejrtrækning kan have dybtgående positive effekter
på vores mentale og fysiske sundhed. Når vi er stressede eller overvældede, bliver vores vejrtrækning overfladisk og hurtig. Dette kan forværre stressreaktionen og øge angsten. Bevidst at sænke og uddybe vejrtrækningen sender et signal til kroppen om, at den er sikker, og aktiverer det parasympatiske nervesystem, hvilket fremmer afslapning. I løbet af dagen skal du tage et par øjeblikke til at fokusere på dit åndedræt. Selv et par minutter kan gøre en stor forskel. Træk vejret dybt ind gennem næsen og lad luften fylde dine lunger. Føl den friske luft strømme ind i din krop og udvide dit bryst. Hold vejret et øjeblik og ånd derefter langsomt ud gennem munden. Lad luften glide blidt ud og slip al spænding. Mens du trækker vejret, skal du være opmærksom på, hvordan din mave hæver og sænker sig. Denne fysiske fornemmelse forstærker den beroligende effekt af vejrtrækningen. Du kan udføre denne enkle praksis hvor som helst og når som helst. Uanset om du er på arbejde, derhjemme eller på farten, kan du altid finde et øjeblik til at trække vejret dybt. Dyb vejrtrækning hjælper os med at forankre os i nuet. Ved at fokusere på åndedrættet, frigør vi os fra fortrydelse fra fortiden og bekymringer for fremtiden. Dyb vejrtrækning hjælper os med at finde ro. Gennem regelmæssig praksis dyrker vi en rolig og fattet sindstilstand. Ved regelmæssigt at praktisere bevidst vejrtrækning opbygger vi større følelsesmæssig modstandsdygtighed. Det gør os i stand til at møde udfordringerne i hverdagen med sindsro og klarhed. Kraften i sindsro og give slip på det, vi ikke kan kontrollere. Et af de mest kraftfulde koncepter inden for stoicismen er apatheia. Det betyder ikke, at vi skal blive ligeglade eller følelsesløse. Det betyder at erkende, at vi har begrænset kontrol over ydre begivenheder. Vi kan vælge ikke at lade os forstyrre af dem. Den berømte stoiske filosof Seneca skrev: "Vi bør ønske os det, som skæbnen giver os, men også acceptere det, den pålægger os." Sand styrke ligger i at acceptere det, vi ikke kan ændre. Fokuser din energi på det, du kan påvirke. Ved at give slip på det, vi ikke kan kontrollere, frigør vi os fra unødvendig lidelse. Det giver os mulighed for at fokusere på at leve i overensstemmelse med vores værdier. Genre. Den stoiske vej. En rejse mod indre fred. Denne vej opfordrer os til at dykke dybt ned i os selv og opdage en varig ro. Den stoiske vej er ikke en flugt fra smerte eller en jagt på nydelse. Det er en accept af virkeligheden, som den er, uden fordømmelse eller modstand. Det er et liv styret af dyd, fornuft og robusthed. Ved at pleje disse kvaliteter, styrker vi vores ånd og møder modgang med urokkelig styrke. Det er at finde ro midt i kaos. Selv i de mest turbulente tider er fred altid inden for rækkevidde, hvis vi ved, hvor vi skal lede. Gennem praksiser som meditation, dagbogsskrivning og bevidst vejrtrækning, dyrker vi indre styrke og styrker vores sind og ånd. Vi udvikler den modstandsdygtighed, der er nødvendig for at håndtere livets udfordringer og møde dem med ynde og sindsro. Hver udfordring bliver en mulighed for vækst og selvudvikling. Lad os huske ordene fra den romerske kejser og stoiske filosof Marcus Aurelius. Du har magten til at kontrollere dine tanker, ikke ydre begivenheder. Forstå det, og du vil finde styrke. Disse ord minder os om, at vores sande styrke ligger i vores evne til at styre vores tanker og reaktioner. Omfavn stoikernes visdom. Læs deres skrifter og bliv inspireret af deres tidløse lære. Begiv dig ud på en rejse mod et mere roligt og tilfredsstillende liv. Hvert skridt på denne vej fører os til en dybere forståelse af os selv og verden omkring os. Den stoiske vej er en vej til opdagelse og personlig vækst. Det er en opfordring til at udforske og overvinde vores begrænsninger. Det er en rejse, der kræver engagement, øvelse og villighed til at gentænke vores overbevisninger. Men hver indsats bringer os tættere på indre fred, og belønningen er uvurderlig. Ved slutningen af denne rejse venter et liv fyldt med fred, visdom og sand tilfredshed. Din stoiske rejse begynder nu. Start med at vælge en stoisk praksis, som du gerne vil integrere i din hverdag, uanset om det er meditation, dagbogsskrivning eller bevidst vejrtrækning. Og forpligt dig til at praktisere det regelmæssigt, i det du sætter tid af til dig selv. Efterhånden som du gør fremskridt på din stoiske rejse, kan du udforske andre stoiske lektioner og teknikker. Der findes et væld af bøger, essays, podcasts og andre ressourcer, der kan hjælpe dig på vej. Forbind dig med andre, der også er interesseret i stoicisme. Del dine oplevelser, støt hinanden og vækst sammen.
Indre styrke er ikke en destination, men en rejse i selverkendelse. Begynd at opbygge din indre modstandsdygtighed i dag. Omfavn stoicismens kraft og forvandle dit liv. Mens du begiver dig ud på din stoiske rejse, så husk, vejen mod indre fred er en løbende proces med vækst og udvikling. Ved at integrere stoiske praksiser i din hverdag, vil du opdage en stærkere og mere modstandsdygtig version af dig selv. Din stoiske rejse begynder lige her. For at komme i gang, skal du vælge en stoisk praksis, som du gerne vil integrere i dit liv. Uanset om det er meditation, dagbogsskrivning, bevidst vejrtrækning, så forpligt dig til at praktisere det regelmæssigt og afsætte tid til dig selv. Efterhånden som du gør fremskridt på din stoiske rejse, kan du udforske andre stoiske lektioner og teknikker. Der findes et væld af bøger, essays, podcasts og andre ressourcer, der kan hjælpe dig på vej. Forbind dig med andre, der også er interesseret i stoicisme. Del dine oplevelser, støt hinanden og vækst sammen. Indre fred er ikke en destination, men en rejse i selverkendelse. Begynd at opbygge din indre modstandsdygtighed i dag. Omfavn stoicismens kraft og forvandl dit liv. Hvis du kunne lide denne video, så giv den et like, abonner på vores kanal og del den med andre. Din støtte betyder meget for os og hjælper os med at nå ud til et bredere publikum.